Kim Herskov, Ishøj IF har jo netop offentliggjort, at klubben er kommet med i et nyt, flot fodboldsamarbejde, som bl.a. indebærer, at her til sommer, der får I nogle særlige gæster. Hvad er det, du kan sige omkring det? Jamen, vi er blevet kontaktet af en af de største klubber i verden, Liverpool FC, som godt kunne tænke sig at afholde deres ungdomsakademi her hos os i Ishøj. Og vi blev faktisk kontaktet sidste sommer allerede og blev spurgt, om vi ville holde det i efterårsferien. Men det synes vi var lige kort nok varsel til, at vi kunne nå at stable noget ordentligt og seriøst på benene. Så det takkede vi nej til, men så vendte Liverpool tilbage og spurgte, om vi kunne tænke os at holde det i sommerferien i 2019. Og jamen, vi troede faktisk, at det var løgn til at starte med. Det var nogen, der tog gas på os. Men det var alvor, og vi har sagt ja tak. Vi synes, det er noget af et cadeau, at en klub, der ikke engang er 2 år gammel endnu, får sådan en henvendelse. Så ja, vi skal holde Liverpool Football Academy den 5., 6. og 7. august på banerne hernede i Ishøj. Og nu siger du også selv, at det er en kæmpe cadeau til en klub, som jo nærmest kun lige har lært at gå, hvis man skal oversætte til babysprog, for de er jo ikke engang 2 år gamle nærmest. Hvordan kommer I i kontakt med, som du selv siger, en af verdens største klubber, Liverpool FC? Jamen, det er faktisk en meget, meget sjov og lidt indviklet historie, men for mange år siden, da det hed Esbjerg 50, havde vi en venskabsklub, der hed Hvidbjerg IF over fra Nordjylland. Og der er jeg kommet i kontakt igennem noget DBU-arbejde med en, der hed Lars Formsgaard, som har arbejdet for DBU i Jylland, og som har været i Ishøj som udvekslingsspiller tilbage i 80'erne engang. Og vi har så genoptaget kontakten, og det viste sig så, at han har en kammerat, der hedder Lars Kallesen, som er involveret meget i Liverpool Football Academy Scandinavia. Og de tog så kontakt til mig og spurgte, om det var noget, som vi kunne være interesseret i. Og jeg mener, i starten troede jeg, at det var gas. Men de mente det dybt seriøst. Og det, da vi så havde vendt den i bestyrelsen et par gange og sådan lige fået rettet kontrakten lidt til, så den passede efter Ishøjs forhold, så sagde vi ja tak og skrev kontrakt her. Ja, faktisk dagen før nytårsaften. Og nu er I jo også, Ishøj IF er også en del af det her FSN fodboldsamarbejde i Nordsjælland, som I har med Superliga-klubben med FC Nordsjælland. Hvad kommer det her samarbejde med Liverpool FC og den her sommerakademi til at betyde for det samarbejde, I har med Superliga-klubben? Jamen, umiddelbart tror jeg ikke, det får det store sammenfald, fordi en ting er dagligdagen sammen med FC Nordsjælland og talentudvikling. Det her med Liverpool, det er jo åbent for alle, uanset klubtilhørsforhold, om man spiller for sjov i skolegården, eller om man spiller i klub på et højt niveau, så er den åben for alle. Og der er faktisk en lille gulerod ved det her projekt. Det er, at den eller de bedste og mest talentfulde spillere på hvert academy, der bliver også holdt ind i Sønderborg, de bliver inviteret til en uges træningsophold på akademiet over i Liverpool. Så det er jo, hvad skal man sige, en gylden mulighed for talentfulde fodboldspillere fra hele Sjælland til at komme og sige, jamen det der, jeg er så god, så jeg kan godt blive prof. Så synes jeg da endelig, at de skal komme og vise det, fordi det er trænere, der har deres daglige gang på Melwood, så vidt jeg husker hedder det, deres træningsanlæg derovre. De arbejder sammen med Jürgen Klopp med den form for fodbold, Liverpool nu spiller. Og som det ser ud i øjeblikket, ser det jo lovende ud med det første mesterskab i seriøst mange år inden for en rimelig rækkevidde. Så jamen, det er den form for fodbold, de praktiserer derovre. De kommer herover. Det bliver 3 dage for fuld damp med tekniske ting og taktiske ting. Og de kommer med trænerne derovre fra. Alle de trænere, der kommer, de kommer over fra Liverpools akademi. Og Ishøj IF's træner har så mulighed for at blive assistenter og gå og suge viden og lærdom til sig i de 3 dage. Sådan så hvis der er nogen, der har lidt sproglige udfordringer med det engelske, så er der en voksen til at oversætte. Men det tror jeg så ikke bliver det store problem, fordi at de unge i dag og internettet og sådan noget, de er jo, jamen, de kan jo bruge en tablet, før de kan snakke. Så der tror jeg, at vi får ikke de store problemer med det. Men det tegner virkelig lovende og spændende at se, hvad der kommer af talenter fra, både fra vores egen klub og for de omkringliggende klubber. Og det kommer til at koste 169 pund, som svarer til lige godt 1.400 kroner, hvis man er med på det her sommerakademi, som altså går fra den 5. til 7. august. Er det noget, som klubben kan måske gå ind og hjælpe lidt med økonomisk? Nej, det har vi desværre ikke mulighed for. Nu ligger det jo sådan, at hvis man har børn i den alder fra 2015
5, tror der er, til 13, der kan deltage. De fleste af dem, de er jo indbefattet af børnepenge og børnefamilieydelser og sådan noget, så der kunne jo være en mulighed for folk, der er lidt trængte økonomisk, at betale på den måde. Vi har ikke råd til som klub at begynde at sponsere fripladser, desværre. Hvor gerne vi end ville, så skal vi jo også, vi snakkede om, vi er knap 2 år, og det, der skal lige lidt flere penge på kistebunden, før vi begynder på sådan nogle projekter. Så skal jeg bare til sidst høre, hvis man nu finder det her yderst interessant, som vi selvfølgelig håber, der sidder rigtig mange ude at gøre, hvordan tilmelder man sig? Jamen, man kan gå ind på ISIFs Facebook-gruppe og se, der er et opslag derinde. Og hvis man ikke er så skrabt til Facebook, som der er nogen på min alder, der ikke er, så kan man sende en mail til mig på kh@ishoj.if.dk, eller man kan også sende mig en sms på 21 58 92 40, så skal jeg gerne besvare spørgsmål om, hvordan og hvorledes, og hvad det kommer til at indebære, og selve programmet.